Rhesusblodsystemet inddeler befolkningen i forskellige blodtyper. 85% af Danmarks befolkning er rhesuspositive. De har genotypen stort R lille r eller stort R, hvor stort R koder for rhesusfaktoren findes i blodet. Genet stort R er altså dominant over for genet lille r, der koder for blodtypen rhesus negativ, hvor rhesusfaktoren ikke findes i blodet. Rhesussystemet består af 2 gener, CE og D. Disse gener findes på kromosom 1. Er man rhesuspositiv, har man begge sine CE-gener og mindst et D-gen, mens rhesus-negative personer mangler begge sine D-gener. Antistoffer er proteiner, som kroppen producerer for at bekæmpe en infektion. Når immunforsvaret opdager et fremmed antigen, f.eks. i en fremmed blodtype, får kroppen besked om, at den skal danne antistoffer mod det. Kroppen begynder at lave antistoffer fra vi er cirka et halvt år gamle, når vi begynder at blive udsat for bakterier omkring os. Antistofferne udgør altså den del af kroppens forsvar mod indtrængende mikroorganismer, som bakterier og virus. Blodtype er en beskrivelse af de karakteristika ved blod, som udgøres af de antigener, blodet har på overfladen af de røde blodlegemer. 2 væsentlige kvalifikationssystemer over menneskets blodtype er AB0 og rhesus. AB0 står for, at man både kan have enten blodtype A, 0, B eller AB. Rhesus står for, om den er positiv eller negativ. Genet for øjenfarve koder for et protein, som farver øjet. Proteinet findes i 2 varianter, et blåt og et brunt. Har man arvet den udgave af gener, der giver et brunt protein for begge af sine forældre, så farves ens øje altså brunt. Har man 2 kopier af det gen, der bliver blåt protein, så får man blå øjne. Hvis man har arvet et gen for brunt øje af den ene af sine forældre, og man har arvet et gen af det blå øje fra den anden, så dannes der brunt og blåt protein i øjet. Det brune protein overskygger det blå, som derfor ikke kan ses. Derfor er det brune gen dominerende, og det blå recessivt. Man kan derfor have et blåt gen, selvom man har brune øjne. Det blå gen kan man give videre til sine børn. I modsætning til AB0-systemet findes der ikke i udgangspunktet rhesus-antistoffer i kroppen. Disse opstår kun som en reaktion, hvis en rhesus-negativ modtager blod fra en rhesus-positiv. Så opstår der en sammenklumpning i blodet. Dette kan være dødbringende. Et eksempel på dette er, hvis en rhesus-negativ mor bliver gravid med et rhesus-positivt barn. Dette barn løber ingen risiko, men i forbindelse med selve fødslen kan lidt af barnets blod komme ind i morens krop, hvor det forårsager en antistofreaktion. Bliver hun igen gravid med en rhesus-positivt barn, kan disse antistoffer forårsage agglutination, og fosteret kan blive skadet som følge af nedbrydning af røde blodceller. Disse børn kaldes også de blå børn på grund af nedsat iltkapacitet. Man forebygger i dag dette ved at give gravide rhesus-negativ en sprøjte med rhesus-antistof. Dette antistof forebygger, at morens immunforsvar selv producerer antistof. I forsøget på skolen skulle vi finde ud af, hvilken blodtype vi havde. Derfor fik vi et Eldon-kart, hvor vi skulle putte en dråbe vand på hvert felt på kortet. Herefter skulle vi prikke os selv i fingeren, så der kom blod ud til hvert felt. Herefter vendte vi papiret 30 sekunder hver vej, så blodet blev blandet med vandet. Herefter kunne vi se på et andet papir, en vejledning, hvilken blodtype vi havde. Der fandt vi ud af, at Julie havde blodtype B negativ.